Hej, mig og Emma vil lige lave en outfit of the day i dag, for lige at vise jer, hvad jeg har på. Til sammen har jeg de her højtallede bukser på fra Moda i sort, med guldlås om bagpå. Og så har jeg den her top på fra H&M, 50 kroner, og bukserne koster 100 et eller andet, tror jeg. Og så er den her nye t-shirt fra Seeds, den koster 179, tror jeg det var, som er sort om bagpå. Det var, ja, så har jeg de her øreringe fra Glitter, som kostede 40-50 kroner. Ja, det var så alt, hvad jeg havde på i dag.